skal tage til vand. Ja. Og så er der sådan et cement foran. Når man så tisser, der trækker det ned gennem cement. Hvis vi lægger avis, så tager avisen, men der kommer stadigvæk noget ned i cement. Så klorin og rodanlon, det kan slet ikke tage det. Okay. Så, og det er jo frygteligt nu her, når vi har hus til salg, at Ja, det er ikke lige husk nu hver nu lige vi putter på det, så det ikke lugter frygteligt at tisse. Prøv lige at se billeder heroppe. Har du set nogle steder, hvad det koster, det der You're Enough? Nej, for jeg har bare lige fået det Fordi der. jeg så det nemlig i går nede ved Avifagner. Okay. Den ligger ikke ret langt herfra. Den ligger nede ved Koldlund. Der så jeg sådan en bøtte, den koster 99 nemlig. Nå. Det der Avifagner, det er faktisk temmelig billigt, fordi den lille dims der, den lille tunnel til Valp der, den koster kun 109 kroner. Okay. Så gør vi, at vi skulle forbi der, når det er, vi kommer og henter hende, fordi... Ja, det var ikke umuligt. De har mange fine og billigere ting der. Ja, for det der tror jeg, at fra den gang, vi havde akvarie med, at der havde de også en masse, hvad vi fagner. Nå, I har været dernede? Nej, jeg tror, jeg kan ikke huske, om jeg bestilte over net eller hvad. Nå, okay. Så prøv en lille mand. Ej, den er så yndig, den ligger derovre og sover. Nej, Den er bare helt væk. Nu den går ligesom en ko. Det var bare meget mere luttet. Nå. Hvorfor kommer der ikke malk ud, siger den?